En gang for ikke så længe siden, nok omkring 20 år, var der en ung mand, hverken klog, hverken stærk, bare normal. Han havde ikke specielt mange venner. De venner han havde, kan man ikke engang kalde venner. De var nærmere bekendte. Han var ikke så tit sammen med sine venner i sin fritid. Det var ikke fordi de ikke gad at være sammen med ham, og det var ikke fordi han ikke gad at være sammen med dem, men det var fordi de ikke snakkede sammen. Og fordi han havde et underligt hjem. Hver gang at vennerne kom hjem til ham, var der altid en underlig lugt. Det lugtede ikke så meget til at starte med, men jo længere man var der, og oftere, jo værre og værre blev det. Nok på grund af de mørke vægge, gardinerne der holdt lyset væk, og den mærkelige ting, at der nærmest ikke var nogen møbler. Som om han nærmest ikke boede der. Derfor stoppede folk med at besøge ham, fordi de færreste kunne være der. Årene gik og gik, og folk han kendte forsvandt. Han selv lagde aldrig mærke til det. Han havde det fint med at leve et sted, der virkede så dødt. Efter et par måneder kom udlejeren og bankede på hans dør. Da han åbnede døren, kom han ind til et mørkt rum, fyldt med døde kroppe, hængende fra loftet. Udlejeren løb ud og kontaktede politiet. Politiet gik ind og kiggede rundt. De blev imødekommet med en forfærdelig lugt af død og forrådnelse, og da de kom nærmere, fandt de til deres frygt manden siddende død med et smil mod døren. Men da politiet sad hans lig, blev de meget skræmte. Uanset hvad de gjorde, var der ikke nogen skygge. Nogle siger, at en skygge stadig hjemsøger, ledende efter sin næste offer.